Jo, så den båd! Ja! Kom on! Just take a ride in the wild. Er du der? Er der også herovre? Der. Og hen på der, han. Helt anden på den lyse på der. Og den vil herop. Og der hernede. Og der også herovre. Og der er... Hej! Hello! Der har vi mere. Her herovre. Deroppe på. Og deroppe på. Den er blevet pillet ned den ene eller anden. Deroppe på. Og deroppe på også. Jeg kan lige op bombe. Og heroppe på. Hey, der sagde du, hørte det, hvad der er i barnet. Det var noget med et fuglehus, var det ikke? Så har vi mere. Herinde på terrassen her også. Og jeg spottede lige et helt derovre. Nå, det her er der også helt. Deroppe er der også. Deroppe. Der er en rund her. Og der er, hvad hedder det, et der. Og der er også et oppe på terrassen heroppe. Nu kommer den anden terrasse, jeg har hængt på. Og oppe på boligblokken derovre. Og herpå. Faktisk er der også en oven på taget over derovre, men ligger. Den der. Ja, der er mange. Som vi nok kan se. Heroppe på. Og orange. Og lyserød. Blå. Og lyserød. Og blå og gul. Og blå. To piger. Og orange. Og ja, så er vi ved at være hen ved slutningen. Lyserød er der deroppe. Hvor mange er der? Talte du? Wow, 90. Ja, 92. Deroppe. Og hen på den der. Og så er der en orange deroppe. Og så er der den gule derude. Det vidste dem alle sammen. Fedt! Tak for hjælpen, Jan. Var det godt arbejde? Det var sgu hyggeligt. Helt sikkert. Det var Northside. Ja, vi skal hjem.